Noget af det dejlige ved at have heste hjemme på sig selv, er at man i ro og fred kan gå og jagtage hestene og lægge mærke til, hvad de kunne have særligt brug for. Og så kan man få idéer til aktiviteter. Og når så tidspunktet er rigtigt, med vejr og vind og alt muligt andet, så kan man gribe øjeblikket, uden at skulle forberede en masse, og uden diverse restriktioner, skulle jeg til at sige. Frenja, som er lidt af en krudtugle til tider, og som godt kan lide indimellem at få lidt kraftigere fysisk udfoldelse. Jeg er lige ved at sige, at Frenja har en lille smule vallak i sig. For hopper leger ikke normalt så meget. De er mere økonomiske med deres kræfter og energi. Vallakker derimod ser man tit lege sammen på sådan mere eller mindre hingstet facon. Nå, men Frenja, hun er glad for at lege. Jeg har et stykke tid ventet lidt på det rigtige tidspunkt til at få hendes store bold frem, så vi kunne komme ud og lege lidt Champions League, og hun kunne få løbet og hoppet lidt rundt. Og det tidspunkt var så rigtigt i dag, så jeg fandt bolden frem og tog strømmen af hegnet, og så gik vi ellers på banen og spillede noget bold. Træningsformen Intrinsen, som jeg har været lidt inde på at undersøge og at bruge nogle ting fra, den går meget op i at få hesten til at bevæge sig frit. Den træningsform er udsprunget især af den hjælp, man har prøvet at give til skadede heste. Og der har man fokuseret meget på i starten især at få hesten til at finde sin krop og sine naturlige bevægelser igen. Blandt andet har man så opfordret eller opmuntret den til at blive lidt vild, fræk og, som man siger, badass igen. Gør det, man normalt ikke må gøre, når man bliver trænet. Og ved at udvikle den frihed, finde den frem igen, så lykkes det tit i den her intrinsen træning at få hestene på rette køl og få deres krop til at fungere igen. Jeg bruger lidt af det, så jeg opfordrer også hende til at være lidt mere badass, end hun måske plejer, så hun også kan komme ud og mærke sine egne evner. Og det styrker jo hendes mod og hendes kropsbevidsthed og gør hende igen mere selvsikker. Og man kan se jo, og det er en glæde for mig at se, hvordan hun kommer omkring og ikke frygter denne her store ting, der hopper rundt og støder ind i hegn. Og hun manøvrerer fint igennem banen. Og når katten kommer, er hun ikke bange for den. Hun kender den selvfølgelig også, men alligevel. Imens vi er på banen, er Jora mest tilskuer. Det er første gang, hun ser den her store bold. Og det er faktisk forbavsende, så rolig hun er. Og jeg vil tro, at om ikke så længe, så kan jeg komme ud og spille lidt bold med hende også. Ellers har Jora generelt nok brug for en anderledes individuel træning. Og den kræver, at vi deler banen lidt op.
Der er en særlig dynamik imellem Jorah og Frenja i deres lille flok. Og de har et særligt sprog, som er meget subtilt og med meget små signaler. Og det skal jeg ikke blande mig i, og det skal jeg ikke forstyrre. Heller ikke, når der er træning. Så vil jeg noget specielt med Jorah, som jo så ikke er den, der kan flytte på Frenja. Så skal jeg lige adskille dem med en snor eller et eller andet, så Frenja forstår, at nu har jeg lige delt flokken, og nu er hun et sted og gør sit, og vi gør noget andet. Jorah og mig. Men er vi sammen i træningsrummet, så hører det med til respekten for deres frie rum og deres indbyrdes relation, at jeg ikke begynder at blande mig i, hvor den ene og den anden står, og hvad de fortæller hinanden.